Så hun tager hans kniv og støter til, og ridderen er død. Kære første C, det forholder sig således, at vi skal snakke om Antoni Gildens sociologi. Det vil vi gøre. Det lover vi. 3 centrale begreber for sværme. Mennesket handler. Det gør vi efter vores bevidsthed eller vores ubevidste motiver. Mennesket socialiserer. Vores socialisering er påvirket af vores handlinger. Vores socialisering påvirker vores strukturer, og vores strukturer påvirker vores handlinger. Dette kan forklares ved hjælp af en model. Mennesket selv, agenten, er styret af forskellige bevidstheder og motiver. Vores diskursive bevidsthed, logikken, vores praktiske bevidsthed, vores søgen efter nye ting. For eksempel, så har jeg her et lommeur. Lommeuret er ikke en logisk ting. Det er ikke noget, jeg har behov for. Jeg har en mobiltelefon. På den kan jeg tjekke tiden. Lommeuret er der, fordi den er hurtigere og åben. Det er jo altså en praktisk ting. Den hjælper mig gennem min dag. Vores ubevidste motiver er vores medfødte instinkt. Det er vores træthedsfølelse. Vores medfødte evner. De påvirker alle sammen vores handlinger. Vores handlinger, agentens handlinger, påvirker den sociale praksis. Den sociale praksis påvirker vores struktur. Altså vores socialisering påvirker resten af samfundet. Vores magtmonopol, staten. Staten og vores andre magtmonopoler muliggør og begrænser agenten og agentens handlinger. Således kan man sige, at det går i ring, og derved konstant ændrer sig. I det moderne samfund har vi en række ekspertsystemer, som koordinerer vores hverdag og gør det nemmere for os. Det kan være sygehusvæsen, forsikringsvæsen eller banker. Det er ikke længere os, der koordinerer sammen med vores familier og vores lokale samfund. I dag er det banker, for eksempel, der har forstand på at ordne pengesager, overføre penge, som sørger for, at det går. På samme måde er det forsikringsselskaberne, der hjælper os, hvis vi kommer i problemer. Det er en ny ting i det senmoderne samfund. En ting, som gør det mere praktisk at være menneske. Men også, som Rasmus snakkede om, udlejer vores sociale relationer. Vores forankring til det lokale miljø forsvinder. Tre ting kendetegner det senmoderne samfund. Først har vi adskillelse af tid og rum. Man behøver ikke længere at være fysisk sammen, for alligevel at være sammen. Man kan fx være sammen i et chatrum på internettet og sidde og dele sine holdninger og følelser. Det kan både være godt og skidt. For eksempel hvis du har en onkel, der bor i Australien, så kan du kan lave Skype-opkald til ham og derved snakke med ham. Så får du alligevel nogle sociale relationer med den her mand, som du ellers ikke ville have gjort i gamle dage. Det kan være en positiv ting. 2. Har vi udlejning af sociale relationer. Førhen, hvis jeg var ned og købe mig en ny skovmandsskjorte, kunne jeg gå ned til vores lokale tøjmand og få en god slud med ham, købe en skjorte. Her får jeg nogle sociale relationer med andre mennesker, og jeg lærer, hvordan jeg simpelthen skal omgås andre mennesker. I dag kan du blot bare gå ind på internettet, bestille en skjorte, blive leveret til døren med posten. Det er det. Du behøver ikke længere snakke med nogle mennesker. Det kan både være positivt og negativt. Du bliver sparet for en masse tid og arbejde, men omvendt kan det være, at der er nogen, der simpelthen får sværere ved at begå sig i samfundet. 3. Har vi øget refleksivitet. Folk de er mere handlingsbevidste, end de har været før. De analyserer og bearbejder. De reflekterer simpelthen mere over tingene. De danner sig nogle holdninger i forhold til, hvad man har set førhen. Og dermed får vi også mere nuanceret samfund
med folk, der ved, hvad de vil med livet. Og det Nå. så vil være en god ting. Jeg skal sige lidt om fundamentalismen. Fundamentalisme vil sige, at der opstår en tankekonflikt hos et traditionelt tænkende menneske, der lever i det moderne samfund. Fundamentalismen er, så at sige, det traditionelt tænkende menneskes reaktion på det moderne samfund. Det vil resultere i, at det traditionelt tænkende menneske søger værdifællesskab med andre traditionelt tænkende i fundamentalistiske grupper som en modreaktion på det moderne samfund. Narcissismen. Narcissismen er et begreb, som Freud indførte. Begrebet betyder, at vi bliver mere og mere selvcentreret. Begrebet har en forbindelse til det tidmoderne samfund, fordi vi med den stigende individualisering, vi oplever, har en større tendens til at blive mere optaget af os selv. Ordet narcissisme, det kommer fra den græske Narcissus, som blev forelsket i sit eget spejlbillede og faldt i vandet. På samme måde kan vi opleve, at mennesker bliver så selvcentrerede, at folk opfatter dem som arrogante og nedladende over for andre. Det er det, vi kender som narcissisme. Livsfortælling. Vi har alle sammen en livsfortælling, hvor vi kan fortælle om, hvad der er sket i vores liv. Vi har alle sammen dannet os en identitet, som vi har fundet gennem den her fortælling, som simpelthen holder sig selv gående. Og ud fra den her livsfortælling, der er alle de handlinger, vi gør, alle de ting, vi foretager os, det hænger på en eller anden måde sammen med den her livsfortælling. Så derfor er det en meget vigtig del af alle os.